Der var engang en ung prinsesse, som ville have sig en prins. 2 unge, håbefulde mænd drog afsted for at vinde prinsessens hjerte. De havde en yngre bror, som var meget dum. Han drog også afsted for at vinde prinsessens hjerte. På vejen så de 2 unge mænd adskillige ting ved vejkanten, men de var ligeglade med dem. Senere kom deres lillebror Klodshans forbi. Han syntes, at tingene var interessante, så han samlede dem op. Imens var de 2 unge mænd nået til slottet. Den første unge mand kom ind til prinsessen og blev sat på en prøve. Den kunne han ikke klare. Den næste unge mand kom ind, men han kunne heller ikke klare prøven. Nu var det Klodshans tur. Han klarede prøven, fordi han havde samlet en multidejskraber op fra vejkanten. Den næste prøve var at lave en sovs til prinsessen. Det klarede han også. Men lige pludselig blev prinsessen tørstig. Det havde Klodshans også en løsning på.